Goddag, mit navn er Jonas, og jeg er instruktor for foto og billeder på Ung Kolding. Her på foto og billeder, der lærer vi blandt andet at video- og billedredigere, eller lære at stå foran eller bag ved kameraet. Du kan lære, hvordan du får redigeret de lækre billeder til Instagram, eller måske lære, hvordan du bruger dit eget fotokamera på din telefon til det yderste. Hernede, der kan du blandt andet lære at arbejde med lys og arbejde med lyd, og forstå, hvordan man får lavet den helt rigtige billedkomposition. Du kan få lov at arbejde med billedredigering, så du får det helt skarpe billede, eller lære at forstå, hvordan farver arbejder sammen til at lave det helt rigtige foto. Hvis det lyder interessant for dig, så meld dig ind på Ung Koldings hjemmeside, og så ses vi hernede. Hej!